I skal lade med, med at se rod på Facebook til at klokken er halv to om nat. I skal lade være med, med at gå på bæverding, når I skal op på job næste dag. I skal simpelthen sove. I skal sgu gå i og seng, ligesom jeg mor siger. Det har vi som krav til Vi vores kan lyne hurtigt nemt på jer, når I er, er vel uvæld, Så hænger jeg klar i net, og I fatter det, vi siger til jer. Det er synd for jer, fordi så skælder vi jer ud tre gange inden middag. Og modsat er det er også synd for os, for så har vi ingen tillid til jer. Så I er kasse. Så er der en ting mere, vi sætter rigtig stor pris på. At du møder før tiden. til tiden. Det er et hammer signal, I sender også, hvis det er sådan, I agerer. Sådan, og hvis det er sådan lærer Han, kan komme, ud. han øh, har et særligt svært ved at låne en kassevogn, når han flytter hjem fra mor af og, og så. Og så er det en ting mere, hvor jeg vil hammer gerne i at spise morgenmad. Det lyder er fuldstændig tåbe, hvis jeg siger, for fanden skal vi bare sove og så spise morgenmad. Ja, sådan i Så er, er motor i gang. Og øh, så kommer der en lang historie her med blodsukker og hyperaktiv, og nu har jeg lige været over at besøge jeres fantastiske kantine. Det er godt, jeg går det over hver Jeg kan ikke forstå at lære, de er bule tyk herude, med sådan en morgenkomplet, I får herovre, det er jo fantastisk. Men det er simpelthen hammerne vigtigt,